Så er der ikke så meget gennemlæs, jo. Nej. Det har været noget andet, hvis du har forklaret noget, ikke? Jeg har ingenting at sige til jer. Nej, det kan jeg forstå. Hvad hedder det? Det er jo også din gode ret, jo. Ja. Og så synes jeg da, I skal tage hunden med næste gang. Nej, ja. Eller blev den inde før? Den blev inde. Men hvad hedder det? Vi kan også gå rundt og kigge, du ved. Jeg er ved at bygge en anden gård oppe bagved. Nå? Til løbeender. Så. Har du taget billeder, eller? Ja, det er sådan lidt. Okay, ja, fint. Skal vi gå den her vej udenom, eller? Nej, skal vi gå igennem? I må jo gerne gå igennem og se. Altså, der er noget hegn og noget, I skal hoppe rundt om. Ja. Så. Jamen, vi kan ikke gå. Der er noget hegn, vi skal over, siger han. Jeg tager... Nej, der er ingen hegn her. Nå, jamen, så bare gå den vej rundt. Nå. Jamen, Hvad siger du? Har du din taske? Har du din taske det med? Er den ikke indenfor? Ja, den står sgu. Ja, det skal I sgu huske, jeg slår. Ja, så kommer vi bare igen her. Jamen, ja. Ja. Det er godt, der ikke støde i. Jeg har haft nøglerne til politigården i Herning en gang, men der glemte jeg også nøgler til Herning i politigården, men dem hvad det kom i, jeg sluppet fra mig igen. Så, men stort set. Vi har været her i klassen. Ja, jeg nægter alt. Ja, og det skriver jeg også, at du nægter alt. Ja. Nu har du nogle andre verserende sager, mener jeg. Jeg har nogle verserende sager. Ja, og det bliver nok lagt sammen. Bare lægge det sammen, det hele. Ja. Det er det nemmeste. Det er fint. Så er det godt, Kasper. Ja. Så tager hunden med næste gang, ikke også? Jo, det gør du. Ja. Måske 2. Vi ses. Ja, til 2. Ja, hej. Hej. Den kommer på Netflix. Nej, men det gør jeg ikke. Det er til privat. Ja, men I kommer bare, hvis det er. Og I banker bare lidt på, ikke? Og jeg ligger og sover lidt nogle gange.